Og hvad er med afkast? Sådan 64%. Men kan jeg så ikke få noget? Fald ned, bror mand. Det vil sgu da være topidiotisk at realisere nu. Jeg skal bruge nogle skejser. Okay, hvor meget snakker vi om? Bare på 1000 eller deromkring. Og hvad vil du så investere dem i? Ja, guld havde jeg tænkt mig. Så måske en enkelt diamant. Det er jo ikke det dummeste, der anbringer sin død. Hvad er du gang i? Du kan ikke være her nu. Hvad snakker du om? Det ser lækkert ud. Har du gang i en picnic? Ja, det passer altså ikke særlig godt, det her. Det er Gustav, han er kongelig beridder. Gustav, det er Viktor. Ja. Giver du ikke en drink? Er det... Betyder det, at... Hvis du vil have mig... Du er der så meget, at du dø. Jeg skal giftes. Jeg skal giftes! Jeg skal giftes! Yes! Jeg skal giftes! Har I hørt det, altså? Jeg skal giftes! Vi ses ikke, Victor. Hej. Shit! Hvad sker der? Nej! Alle inden der er så skide dykket. Det hele er forsvundet. Hvad sker der? Vi har ikke mistet en skid. Har vi ikke? Jeg har fået det hele til statsrevolutionen. Jeg har lige fået lukket til i går. Og det kan noget meget drik. En polterabend. Ja. Man kunne også godt sige, at det her det var en glimrende mulighed for at ændre lidt på begivenhedernes gang. Der kan jo ske meget til sådan en polterabend. Ja, hej så. Goddag. Vi kommer fra bureauet. Vi skal have med alene den her kasse her, så kører vi ud til Charlotte Lund fort. Hvis der bliver noget mandestribe og noget champagne, du ved. Det lyder helt perfekt. Er det chicken nuggets? Lidt derhenad. Vi har bestilt nogle taxaer, og de kommer ikke til tid, så kører de der ud. Okay. Husk lige, at Malene skal have bind på. For en altså. Okay. Ja. Ved du hvad? Er det ikke smartest, hvis du gemmer dig lige deroppe af hækken? Kan lige indtil du skal strippe? Jeg skal ikke strippe. Jo, du skal strippe! Nej, jeg skal ikke! Du skal! Nej, hold op! Nu. Nej, Bille! Hvor skal du hen? Jeg skulle... Kom nu! Nej! Ja, vi kommer fra Sonnes Stripperbureau. Åh, det er sgu ligesom i gamle dage, hva? Ja. Og jeg så troede, I ikke var mine venner mere. Tak skal I have. Jeg tror ikke, jeg skal mere drikke.